Anne Marie Helger, født 12. februar 1946 i Charlottenlund, er en dansk skuespillerinde. Helger startede som elev på Aalborg Teaters elevskole, men fuldførte ikke uddannelsen. I stedet debuterede hun som autodidakt i 1966 i Anne Jellikows Min skøre mors hobby på Jomfruagen. Teatret har siden været tilknyttet flere teatre og kabaretter, ofte i roller med både provokerende, satirisk og politisk indhold. Endvidere har Helger medvirket i film og tv-serier. Anne Marie Helger er desuden en aktiv deltager i den offentlige debat. Helger har erklæret sig socialist og er stifter af Fristaden Christiania Fungen.